Altså, vi optager den her video, fordi vi har læst en artikel om, at hotdog forsvinder i 2014. Det gør den! Og ja, hotdoggen den forsvinder i 2014. Og vi vil bare lige sige hej til Folketinget og sige fuck jer, for det er jeres skyld. Jeg ved ikke hvorfor, men det er jer. Og Jens. Jens viste i krog søg på ham. Han er fucking provokerende. Nå, i hvert fald så er det Folketingets skyld, fordi at de er fucking irriterende. Og de kan slet ikke holde styr på vores regering jo. Altså, det hele er bare deres skyld, altså. Ja. Den der hotdog, ikke? Og det er også begyndt at være sådan, at der faktisk ikke er ketchup nok, når man går ned og beder om en hotdog. Fordi de ikke har råd til det, fordi de ikke køber. Fordi mennesker der ikke køber nok hotdog af, og synes jeg ikke er i orden. Gider egentlig ikke godt købe flere hotdogs? Købe masser af hotdogs, og så del den her video, så det bliver... Del budskabet, motherfuckers! Yeah. Okay. Og så gå lige ind og like Jenses fan og hadeside. det laver vi sgu da. Ja. Jeg skal lige ind og lave Jenses hadeside. Nej, det skal jeg sgu da ikke. Så er vi sådan nogle mobber, og det er ikke lige os. Nej, men... Husk at dele budskabet. Og elsk os for det vi har gjort. Ja.